endnu en sejr i en træningskamp, Mads, hvor du har spillet 90 minutter. Hvad får I ud af de her kampe her i preseason? Det er jo, vi ligger på taktisk og relationelt på så mange måder, som vi kan. Jeg synes, jo flere og flere minutter, vi får benene sammen, så begynder vi at finde hinanden mere og mere. Det er jo mange nye konstellationer, i hvert fald defensivt, som lige skal finde hinanden. Så det synes jeg, vi tager store skridt på hvert minut. Og hvad betyder det også for dig som keeper nu, at du spillede 90 minutter i begge kampe i forhold til netop det, du siger med relationerne? Jamen, det betyder sindssygt meget, og det er jo her, vi skal finde det til den kommende sæson. Så det betyder sindssygt meget for mig og for resten af holdet, at vi får spillet de minutter sammen. Som keeper, hvor irriteret er man så over sådan et mål, som Sønderjyske skal score i dag til sidst? Ej, det er skide træls. Det er det sgu. Følte egentlig, at vi havde dem pakket godt ind dernede og havde styr på ham, men ja, jeg ved ikke, om den lige smuttede forbi ham, der dækkede cutbacket der, eller hvad den gjorde, men det er skide træls, når vi har kampen under kontrol. Der er sket lidt udskiftning i målmandsteamet den her sommer. Svebe er her ikke mere, og du ser ud til at være ny og første målmand i Brøndby. Er du klar til det? Selvfølgelig. Jeg har arbejdet hårdt de sidste 2 år, og ja, resten af min korte karriere på at skulle nå hertil, så jeg glæder mig til det. Og hvad er det, altså, hvad er det så, man skal kunne som første målmand i Brøndby? Også i forhold til det mentale og til det pres, der også er, når man spiller i Brøndby? Det er jo klart, der er jo ikke nogen, der hugger ned på nogen, når man laver fejl, fordi man udelukkende træner. Så det er nok det, at man om søndagen lige har et par ekstra øjne på en, og nogen, der synes det ene, og nogen synes det andet. Så det, men jeg tager det stille og roligt. Jeg ved, hvad jeg kan, og jeg ved, hvad jeg skal ind og vise. Så det er jeg ikke så nervøs for. Der er jo i fankredse blevet snakket lidt om det her uge. Det er også, altså, det er nogle store kampe, også europæiske Brøndby skal ud og spille. Men dem vil du også bare gerne ud og spille, tænker jeg. Ja, selvfølgelig. Det er det, at man viser, hvad man kan, og hvad man er lavet af, og alt det, man har lagt på. Så jeg glæder mig til at spille i kamp. Thomas Mikkelsen. Hvis jeg bliver valgt, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Thomas Mikkelsen er jo en ny mand i jeres målmandsteam. En erfaren, gavet herre. Hvordan har det været at få ham ind? Jeg synes, det har været godt. Han har kommet ind med god energi og træningsiver. Og man kan se, at han vil det 120%, så det er skønt at få sådan en fyr ind. Der er blevet snakket rigtig meget om dig den seneste måneds tid her. Og hvis vi så skal slå det fast en gang for alle med dine egne ord, hvad er så dine forser som keeper, og hvilke ting arbejder du stadigvæk på at blive bedre til? Det er jo klart, jeg er reaktionsstærk, god en mod en. Jeg kan godt lide at komme ud og blande mig i feltet på de høje bolde. Og så er det klart, så er der en masse små ting, både taktisk og teknisk, som jeg skal lægge på. Men det er bare noget, vi arbejder på i dagligdagen. Det bliver en spændende sæson, vi går i møde. Godt. Tak for det, Mads. Slip.